Men jeg vil give ordet videre til Karen Margrethe Johansen fra Sydbank Fonden og filialdirektør for Sydbank Horsens, Flemming Hansen, som vil afsløre vinderen. Ja, men jeg vil gerne sige tak for ordet. Og mit navn det er Karen Margrethe Johansen, og jeg er næstformand for Sydbank Fonden. Og det er beløb, der bliver givet til kultur og lokale sportsklubber og større donationer, som Horsens også har fået glæde af. Det er nemlig belysningen af fængslet, som næsten er blevet varetegn over kultur- og oplevelseshuset fængslet. Specielt er vi meget beæret over at deltage i overrækkelsen af Krimimesters publikumspris, som Sydbankfonden har doneret for en 3-årig periode, så vi får også glæden af at komme igen til næste år. Prisen den består af en skulptur, som er udført af vores lokale kunstner og stenhugger Philip Møller, og publikumsprisen på 25.000 kroner til årets krimiforfatter. Jeg vil nu give ordet til privatdirektør i Horsens, Flemming Hansen, der deler kunstnerens tanker bag skulpturen med os. Tak for det, Karen Grete. Og nu er der jo ikke noget kriminelt ved at være bankmand, men man burde næsten skrive en bog, så man kunne vinde den her. Den er sindssygt flot. Og tung i øvrigt også. Vi er meget glade for, at den lokale, han kalder sig stenhugger og billedhugger, men han er også kunstner. Philip Møller har været med til at skabe den her gevinst til vinderen. Og det, der egentlig er det sjove ved det, det er tankerne bag skulpturen. Den hedder Tankelæsning. Og den er udført i en smuk skandinavisk granit, der er kaldt Antik Labrador. Og granitten er valgt ud fra farverne, som er brun som jorden, med blå skinnende krystaller i sig. Derved symboleres både jord og himmel i farverne, eller måske liv og død. Udformningen af en bog, hvor i man kan se et menneskehjerte nede i den, der er udført i bronze. Inspirationen og derved titlen er følgende. Hvis du ønsker at læse et andet menneskes tanker, er det at læse en bog det tætteste du kan komme. Man læser nemlig ikke bare en bog, men faktisk en forfatters tanker på skrift. Det er kunstnerens tanker bag skulpturen her. Dasse krimiblogger, de har udvalgt 10 kandidater. Og de fleste af dem har jo allerede mødt nu her, men jeg nævner lige navnene på hvem der er nomineret. Det er Faber og Petersen, Katrine Engberg, Anne-Mette Hancock, Julie Hastrup, Jakob Melander, Lotte Petri, Thomas Bakker, Lone Theis og Mads Peter Nordbo. Mange tusinder af læsere har stemt på deres favorit, og modtageren af Krimimessens publikumspris er fundet. Godt nok er vi på Krimimesse, men vi skal vist ikke trække spænding meget længere. Så modtageren af Krimimessens publikumspris er... I får lige nogle ledetråde. Vinderen har skrevet 3 krimier. Vinderen skriver bøger fra København. Vinderen har tidligere modtaget det danske kriminalakademis debutantpris, og vinderen er faktisk ikke bare én, men 2. Modtageren er, hvis I ikke allerede har gættet det, Kim Faber og Janne Petersen. Jeg vil sige, altså jeg glæder mig allerede til jeres fjerde bind, og jeg er meget, meget spændt på, hvilket plot I vælger den her gang. Men det, jeg også synes, der er meget, meget spændende, det er, hvad kommer der til at ske med Junker og Sines privatliv? Nej. Men jeg vil gerne have lov til at overrække den her pris til dig, og tillykke med det. Skud. Og så har vi jo bestemt, at du får det for sjovt. Tusind tak til Sydbankfonden. Tusind tak til alle dem, der har stemt i den her konkurrence, og selvfølgelig særligt tak til dem, der har stemt på os. Tusind tak til Krimimessen,
Horsens bibliotekerne, de fantastiske folk, der får det her arrangement op at stå gang på gang. Det er helt enestående, det arbejde, de laver. Og så selvfølgelig tak til vores forlag, Politikens Forlag, står derovre. Verdens bedste forlag. Og alle krimikollegaerne, og ikke mindst og vores PR-chef, Helle Skov Vakker, som vi lige skal nævne, fordi det glemte du for et stykke tid siden. Så Helle, sådan der! Og tak til dig, skat, for at gide at skrive bøger med mig. Og tak til mig selv for at gide at skrive bøger med dig. Og ikke mindst til alle læserne. Det er jer, der gør, at vi gider at skrive. Og når man står her, og I kommer hen og fortæller, at I har haft en oplevelse, og I lever og dør med Signe og Junk og alle mulige andre hovedkarakterer i alle mulige andre bøger, som alle mulige andre forfattere skriver, så bliver man simpelthen så kisteglad. Og ved I hvad, der er alt muligt grund til at blive ved med at læse bøger og udvikle karakterer, når man har et publikum som jer. Så tusind tak for, at I gider. Vi bliver kisteglade.